Jamen, god morgen til jer. Tak for invitationen og for velkomsten, og også tak for forbøn og for det, som ligger i det, vi lige har sunget nu her. Og det er jo egentlig ikke sådan, at vi tænker, at gav vist, om vi får lov til det her. Altså nej, det gør vi jo. Det er jo den invitation, som Gud rækker til os, at vi må lytte til ham, lytte til hans ord, og at han er her. Og så er det jo så op til os ligesom at komme ind i det der rum, hvor vi sanser, at han er her, og mærker, at han taler til os. Det er det, vi har bedt om. Skal vi ikke tro, at det er en bøn, som han gerne hører og svarer på? Og i forventning til, at det er sådan, så kaster os over den her bibeltime. Jeg har haft som tema over mine to bibeltimer, at Jesus møder mennesker, og selvfølgelig ligger der i det også, at Jesus møder os. De der møder, hvor Jesus, som vi læser om i den bibelske tekst i evangelierne, det er jo sådan en anledning til at stille sig selv det der spørgsmål, hvad sker der egentlig lige i det her møde? Hvad nu, hvis jeg havde været lidt tættere på? Hvordan ville jeg så have hørt det? Hvor kan det møde, som jeg nu er tilskuer til, eller tilhører til, hvor kan det flytte mig hen i forhold til mit eget møde med Jesus? Rører det ved noget? Provokerer det mig? Føler jeg mig på ydersiden af det her og tænker, det er slet ikke relevant for mig? Eller er det sådan, så når jeg sidder der, så tænker, hold fast mand, hvor har jeg lyst til at gå lige 10 skridt nærmere, så jeg kommer lidt mere ind i den der samtale. Måske kan få øjenkontakt med de der mennesker, som nu er i dialog med Jesus. Hvad sker der? Og hvilken øjenkontakt ville jeg selv have taget med Jesus, hvis jeg havde stået i den der situation? Så møderne, som de bibelske tekster beskriver os, hvor Jesus møder helt almindelige mennesker ligesom os, det er jo ligesom en anledning til at trække et spejl op og se, hvor finder jeg mig selv i det der møde? Periferien, lige midt i centrum, har jeg vendt ryggen til, eller har jeg bare lyst til at træde nogle skridt nærmere? Og jeg håber selvfølgelig, at sådan nogle møder kan få os til at sige, nej, hvor har jeg lyst til at komme lidt tættere på det der møde, og lade mig selv udfordre af det. Men allermest, så er sådan nogle fortællinger, hvor Jesus møder mennesker jo, endnu en anledning til at komme tættere på Jesus. Altså til at opdage noget hos ham, som jeg måske ikke havde kendt, eller havde kendt, men havde glemt. Så må de her samtaler, som vi skal overvære, også være en anledning for os til at se Jesus på ny, og se noget nyt i det der møde. Det er i hvert fald mit håb. Så kan I jo sådan vide, hvad jeg har tænkt over, når jeg har været i gang med det her. Der kan nogle gange være, når man sådan kommer ind i et rum, man sådan har brug for at orientere sig lidt, og finde ud af, hvor er jeg lige henne? Og kender det der med, at man tænker, hvad var det lige for en stemning, der var, inden jeg kom? Var de i gang med en diskussion? Var de i gang med et skænderi, som de lige afbrød nu her? Hvor er det lige, jeg er landet henne i den her samtale? Og sådan kan der også være, når vi hopper ind i den bibelske tekst, den lige være en grund til at sige, hvad er egentlig lige, hvad er det for nogle kulisser, der er i den her historie, som jeg måske ikke lige er opmærksom på, fordi de beskrives ikke lige i historien, men lad os prøve at skabe en kulisse for den her samtale mellem Jesus og en kvinde, den samaritanske kvinde, sådan som vi kender hende, og det er en historie, som vi har fortalt i Johannes evangelie kapitel 4, sådan som det også har stået på vores tavle. Vi er allerede godt i gang her nu, så jeg må hellere komme til 16. Hvis vi stiller spørgsmålet, hvor er vi altså, udover vi sidder her på Mørkholt? Nu skal jeg så prøve, om jeg mentalt kan flytte jer til et andet sted. Så skal I med til Samaria. Og det er et fantastisk flot landskab. Sådan et bjerglandskab med masser af oliventræer, masser af vinranker, ret sådan brede terrasser på de her bjergskråninger, hvor man godt kan dyrke noget. Folk har egentlig haft det godt i Samaria, forholdsvis sådan et frugtbart område. Et flot landskab med landsbyer, folk der dyrker, folk der lever deres liv, og egentlig lever godt på mange måder. Hvis vi sådan lige placerer det i forhold til sådan andre ting, som vi kender, så er vi,
Vi er nord for Jerusalem. Vi er nord for det område, som hedder Judæa. Det er sådan lidt mere bjergrigt. Bjergene er lidt skarpere, og terrasserne er lidt snævere. Til gengæld så kan de prale, at det er der, de har templet. Det er der, Jerusalem er. Det er der, sådan den religiøse højborg er. Den er ikke i Samaria. Til gengæld så ligger Samaria syd for Galilea, og kommer man til Galilea, ja. Jeg ved ikke, om I kan genkende til, at nogle gange kan det Nye Testamente omtale Galilea som hedningernes Galilea. Altså, jeg ved, det er i hvert fald ikke der, templet er. Det er ikke mere der, de mest fromme lever. Det er måske der, man er tættere på den store verden op nordpå. Men lige der sådan klemt ind imellem Judæa i syd og Galilea i nord, der har vi Samaria, sådan rent landskabsmæssigt. Det er også der, vi har beretningen om Jakob. Ja, faktisk er det til Samaria, det her område, vi først møder det hellige land i den bibelske historie. Det er her til Abraham kommer. Da han kommer fra Ur i Kaldæa og vandrer nedover, og første gang sådan slår sit telt op og skal tænke, her skal jeg bo, der er det i Samaria i det her område. Så der er masser af patriarkhistorie. Det ånder af sådan en dyb bibelhistorie i det her område. Det er også her til Jakob kommer, da han krydser Jabok-floden efter at have boet hos formor Laban i 2 gange 7 år. Først fået den ene kone, senere fået den anden kone, og nu så er på vej hjem med alt sit kvæg for at møde sin bror, krydser Jabok-floden og kommer så ind i det her område og slår sig ned her. Og derfor er den store brønd, den dybe brønd, som er i Samaria, opkaldt efter ham, der er en kirke, en græskortodox kirke, og hele patriarkhistorien lever egentlig i bedste velgående stadigvæk i Samaria. Det er også et historie, hvor når man er der i dag, så tænker man, ja, bliver mennesker aldrig klogere? For de meget voldsomme sammenstød, og det er jo det billedet her over til venstre og højre for jer, hvad bliver det, med de mange mennesker på, viser et klasse ved det, som hedder Josefs grav. Josef, han dør jo i Egypten, hans ben bliver taget med, da israelitterne vandrer ud af Egypten, og han bliver begravet hjemme. Og hvor er hjemme? Ja, hjemme, det er oppe i Samaria, det er patriarklandet. Og der er faktisk en gammel sådan, grav, som man går helt tilbage til middelalderen, som stadigvæk i dag er stedet for Josefs grav. Og tænk så, det kan man altså også blandt israeler og palæstinenser i dag fejre flint over, hvem der har mest ret til at være i det der sted. Nogle ting bliver åbenbart ikke anderledes. Jeg tror, hvis vi sådan hører presseomtaler af området i dag, så vil det være byen Nablus, I vil høre om. Og Nablus, det betyder egentlig Neapolis, altså den nye by. Samaria havde en hovedstad i Bibels tid. Den bliver ødelagt, og så da Titus romerne kommer til, så bygger de en ny by, Neapolis, som vi kender i dag som Nablus. Så er der det med historien om befolkningen i Samaria også, at måske fordi man ligger så tæt på hedningernes Galilea, det der fra fjenden fra nord lettest kommer til. Og det er i hvert fald også det område, som først sådan kapitulerer i forhold til, at nordriget og sydriget går under. Så nordriget, det er der, man først bliver ført i eksil af assyrerne, gør man allerede i 700-tallet. Og så gør, og mener igen, ting forandrer sig ikke. På samme måde som under kommunismen i Rusland, så flytter man rundt på folk. Og det er jo derfor, vi har diskussionen om, der bor russere i Ukraine, og Ukraine er russisk, eller hvad det er i dag. Fordi befolkningen er blevet blandet. Det gjorde man også i Samaria, det gjorde assyrerne også. Og flyttede andre folk ind, således man ikke helt sikker på, hvad er de her folk, der bor i Samaria? Er de nu også rigtige jøder, eller hvad er de for noget? Det er sådan lidt en blandet befolkning. Og det er noget af den diskussion, som vi er nødt til at vide. Det er nogle af kulisserne i forhold til den her historie. Der er gået noget forud for den her historie, som vi skal lytte til lige om lidt. Og noget af det, som er gået forud, det er blandt andet det her med, at man har flyttet befolkningen fra det her område væk, og så har man ladet andre flytte ind. Så hvem er de lige, de her? Og det betyder, at dengang man så for alvor vender hjem i eksiltiden i Babylon, kommer dertil, så tænker jøderne, hvad er I for nogen, der bor her? I er jo ikke os. Og dem, der allerede bor, de siger, hvad i alverden bilder I ind? I kommer her og tror, I skal til at bestemme nu. Og så har vi allerede diskussionen mellem jøder på den ene side i Judæa, og så samaritanerne i den anden side. Giver nogle gevaldige sådan clash imellem det her. Og på et tidspunkt, så siger samaritanerne, okay, så glem alt med jeres opbygning af templet i Jerusalem. Vi bygger bare vores eget.
Og så bygger man faktisk et tempel i Samaria, altså gør samaritanerne op på Gerizimbjerget. Og det er jo godt nok at vide, fordi vi kommer til den her, hvad er det hellige bjerg i den her historie, så skal I vide, at samaritanerne havde faktisk haft et tempel på det her bjerg, bygget, fordi man ikke ville anerkende templet i Jerusalem. Til gengæld, da jøderne så kommer til magten der, sådan kommer ovenpå efter at være kommet tilbage fra Babylon, så tager den jødiske ypperste præst, hvad gør han? Tænk sig ikke ypperste præster også finde på, ødelægger de andres tempel, brænder det ned til grunden, og det er så ikke blevet genopbygget siden. Men hvis I rejser rundt som turister i Samaria i dag, så kan I se resterne af samaritanernes tempel, som den jødiske ypperste præst havde ødelagt. Så I kan godt sådan fornemme, at der er nogle gnidninger her. Så kommer der også dertil, at når sådan samaritanerne skulle fortælle, hvorfor jøderne ikke rigtig var jøder, i hvert fald ikke var gode jøder, så var det fordi, jamen de stammede fra præsten Eli. Og kan I huske historien om Eli? Det er jo ham, som Samuel kommer til. Og det kommer Samuel til, fordi Elis sønner, Hofni og Pinias, de ikke opfører sig særlig pænt, gør, hvad der var forkert. Og hvis man nedstammer fra sådan nogen som dem, hvad i alverden kan man så regne for? Så samaritanerne, de havde alle mulige grunde til at afskrive jøderne som nogen, der ikke var de rigtige. Modsætning, så siger samaritanerne også, jamen vi er efterkommer af Josefs slægt, og Josef han var jo den gode. Så I kan se, der er en masse diskussioner, som går forud herfor, som gør, at jøder siger, samaritaner skal man ikke have noget med at gøre, og samaritanerne modsat siger, jøderne glem dem, der er ikke noget at satse på i det her. Så alt det her, det fører til faktisk voldelige sammenstød mellem jøder og samaritaner på det her tidspunkt. Så det er den her stemning, I kommer ind i. Det her er noget af det, som er foregået, inden I kommer hertil. Og på Jesu tid, der var det jo faktisk sådan, at hvis man skulle skælde nogen ud for noget, som var rigtig slemt, så kunne man kalde ham for en samaritaner. Altså, så kunne man ikke sige noget ret meget værre om en jøde, end at kalde ham for en samaritaner. Og hvad er det, Jesus bliver kaldt på et tidspunkt, hvor de skriftkloge er i diskussion med ham på tempelpladsen. Vi læser om det i kapitel 8 i Johannes evangeliet. De siger, du er en samaritaner. Du er besat af Beelzebul. Der var ingen grund til at høre på dig. Man kunne ikke sige noget værre om et andet menneske, end at kalde vedkommende for en samaritaner. Har I tænkt over, at, og det er så i Lukas, vi har den her fortælling om, hvor en mand kommer hen til Jesus og spørger, hvad skal jeg gøre over for min næste? Hvem er min næste? Og så fortæller Jesus den lignende, som vi har om den barmhjertige samaritaner. Wow! Altså, sikke et ord, Jesus bruger her. Sikke en historie, han trækker midt ind i den her historie. Når I fornemmer, hvad der er gået forud for det her, så de virkelig røg ud på kanten af stolen, når Jesus handler helten i sin historie, være en samaritaner. Og hvilket vi kan huske, hvordan det er, da Jesus så stiller spørgsmålet til ham, som har stillet spørgsmålet til ham, og siger, hvem er denne mands næste? Og det oplagte svar, det er jo, det er samaritaneren. Men tror I, han kan få sig selv til at sige det? Ej, han siger, det var ham, der gjorde godt imod ham. Så undgår han at sige samaritaner, fordi det kan man simpelthen ikke indrømme. Så vi fornemmer den her stemning også igennem de der ting i evangelieberetninger. Og jo mere vi kender til den der forhistorie, jo mere forstår vi, hvor radikalt det er, det Jesus siger. Og jo mere kan vi egentlig trække lidt på smilebåndet af den her mand, som ikke engang kan få sig selv til at sige, at det er samaritaneren, der er denne mands næste. Og han er nødt til lige at omskrive det, for jeg vil ikke røre ved det der ord simpelthen. Desto mere overraskende er det jo den måde, som Jesus forholder sig til samaritanerne på. Altså han er virkelig mønsterbryder på det her tidspunkt. Han er det blandt andet ved at rejse gennem Samaria. Han gør det faktisk flere gange. I Lukas evangeliet, der fortælles om, at Jesus forlader Galilea og sætter kurs imod Jerusalem, så står der så, at han kom til en samaritansk landsby. Men kan I huske, hvad der sker, da han kommer til den her samaritanske landsby? Og de finder ud af, hvem han er, og de finder ud af, hvor han er på vej hen, så smider de ham på porten. Da de går op for den her samaritanske landsby, og de får besøg af en mand, som er jøde, som er på vej til Jerusalem, ud med dig. Og hvad gør disciplen? De siger, skal vi ikke lige op og markere Jesus? Skal vi ikke lige op og sige, sådan gør man ikke ved dig? Og Jesus siger, nej, vi går videre. Og interessant jo også, når Jesus, dels det, at han jo rejser igen det her, men også,
Til allersidst, når Jesus sender sine disciple ud i verden, så skal de gå til Jerusalem, Judæa, og så skal de altså ikke springe over Samaria. Nej, Samaria, Galilea og ind til verdens ende. I Jesus, som, i Jesu optik som sådan, der er nogle af de her skillelinjer, de forsvinder, eller de overskrides, og de udfordres. Det er det, et møde med Jesus kan få os til at se og indse. I dag der er det sådan, at der faktisk jo findes samaritaner i dag. Jeg tror, det må være verdens mindst religiøse samfund. Og de har simpelthen tal på hver enkelt af dem. De har noget med 723 eller sådan noget. Man kan godt sådan grine lidt af sådan et samfund, men det ved jeg ikke, om vi skal. Nej, det behøver vi ikke at gøre, vel? Men de er i... Når man er kommet ned på kun at være 700 tilbage i sådan en stammefamilie der, så er chancen for, at man uddør jo ved at være der. Så faktisk så har de her på det sidste, og hvis man tager en tur i Samaria i dag, altså i byen Nablus, og kører op i det område, som tilhører samaritanerne, jamen så kan man godt finde nogen, der bestemt ikke ser samaritanske ud, men de har faktisk importeret ukrainske kvinder for at få noget nyt blod til deres stamme. Så der tritter ukrainske kvinder rundt med en barnevogn i Samaria, med sådan halvsamaritaner i barnevognen, fordi man simpelthen er blevet så få, man skal passe på, at man ikke uddør. Noget af det mest spektakulære ved samaritanerne, det er deres påskefejring. Og det er en af de ting, som hvis man er i Israel i foråret og har mulighed for det, så skal man tage til påskefejring i Samaria, hvor påskelam stadigvæk slagtes. Jøderne slagter jo ikke påskelam i dag. Det forudsætter, at man har et tempel, og det har man ikke. Men samaritanerne, de kan altså godt klare det, også selvom deres tempel blev ødelagt i det andet århundrede af den jødiske ypperste præst. Og faktisk så er det sådan, at den israelske regering har sådan taget dem ind. På en eller anden måde, så er de blevet sådan lidt kæledække i den israelske regering. Man kan som samaritaner i dag få dobbelt statsborgerskab. Man kan både være statsborger i Israel og have opretholde sin papirer som araber, samaritaner eller palæstinenser, eller hvad man nu er, har et stort flot museum, som faktisk også er betalt af israelske penge. Ja, det var måske mest et kuriosum, men det er i hvert fald sådan, det er. Vi skal høre teksten nu, men jeg håber, I føler, at I sådan er parat, at scenen er sat for jer. I ved lidt om, hvordan stemningen er. I har nogle kulisser på plads. I kan sådan se det foran jer. Og så giv bladet med mig så om i til kapitel 4 i Johannes evangeliet. Det er en lidt længere tekst. Vi skal ikke læse helt til enden, men den er stadigvæk lang, som vi læser den. Men hey mand, det er derfor, vi er her, ikke? Så jeg læser fra starten af kapitel 4 i Johannes evangeliet. Og der står der sådan her. Da nu Jesus fik at vide, at farisæerne havde hørt, at han vandt flere disciple og døbte flere end Johannes. Det var ganske vist ikke Jesus selv, men hans disciple, der døbte. Så forlod han Judæa og vendte tilbage til Galilea. Han måtte tage vejen igennem Samaria. Han kom der til en by i Samaria, der hedder Sykar, i nærheden af det stykke jord, Jakob gav sin søn Josef. Der var Jakobs kilden. Træt af vandringen satte Jesus sig så ved kilden. Det var ved den 6. time. En samaritansk kvinde kom for at hente vand. Jesus sagde til hende, giv mig noget at drikke. Hans disciple var nemlig gået ind i byen for at købe mad. Den samaritanske kvinde sagde til ham, hvordan kan du, en jøde, bede mig, en samaritansk kvinde, om noget at drikke? Jøder ville nemlig ikke have noget med samaritanerne at gøre. Og Jesus svarede hende, hvis du kendte Guds gave og vidste, hvem det er, der siger til dig, giv mig noget at drikke, så vil du have bedt ham, og han vil have givet dig levende vand. Kvinden sagde til ham, ja, du har jo ikke nogen spand, og brønden er dyb. Hvor får du så levende vand fra? Du er vel ikke større end vor far Jakob, som gav os brønden og selv drak af den, ligesom hans sønner og hans kvæg? Jesus svarede hende, enhver, som drikker af dette vand, skal tørste igen, men den, der drikker af det vand, jeg vil give ham, skal aldrig i evighed tørste. Det vand, jeg vil give ham, skal i ham blive en kilde, som vælder med vand til evigt liv. Kvinden sagde til ham, herre, giv mig det vand, så jeg ikke skal tørste og gå herud og hente vand. Jesus sagde til hende, gå hjem og kald på din mand og kom herud. Kvinden svarede, jeg har ingen mand. Jesus sagde til hende, du har ret, når du siger, jeg har ingen mand, for du har haft 5 mænd, og den du har nu er ikke din mand. Der sagde du noget sandt.
Kvinden sagde til ham, herre, jeg ser, at du er en profet. Vore fædre har tilbedt Gud på dette bjerg. Men I siger, at stedet, hvor man skal tilbede ham, er i Jerusalem. Og Jesus sagde til hende, tro mig, kvinde, der kommer en time, da det hverken er på dette bjerg eller i Jerusalem, I skal tilbede faderen. I tilbeder det, I ikke kender. Vi tilbeder det, vi kender, for frelsen kommer fra jøderne. Men der kommer en time, ja, den er nu, da de sande tilbedere skal tilbede faderen i ånd og sandhed. For det er sådanne tilbedere, faderen vil have. Gud er ånd, og de, som tilbeder ham, skal tilbede ham i ånd og sandhed. Kvinden sagde til ham, jeg ved, at Messias skal komme, det vil sige Kristus. Og når han kommer, så vil han fortælle os alt. Jesus sagde til hende, det er mig, den der taler til dig. Og så stopper vi her, selvom samtalen den fortsætter lidt. Wow. Hvad der foregår lige i de her vers. Hvad der er blevet ridset op af følelser og grænser, som er blevet overskredet osv. Det er jo et, det er faktisk et meget overraskende møde, det her. Det er også meget forskelligt. Nu ved jeg ikke, hvis I sidder med en bibel og sådan lige kigger tilbage, så kan I se, at i kapitlet før, der kunne vi også være startet, for der har vi også et møde mellem Jesus, og her er det Nikodemus, han møder. Det her er jo bare, at det er næsten så modsat, som det kan være. Nikodemus, han er mand, her møder Jesus en kvinde. Nikodemus, han er ikke bare jøde, han er farisæer, han er skriftklært. Hun her, hun er samaritaner, jeg tror ikke, hun har læst så mange bøger eller skriftruller, men det ved jeg selvfølgelig ikke. Nikodemus, jamen han er jo en del af historien efterfølgende også. Vi kender hans navn, og han dukker op flere gange i historien. Hende her, vi ved ikke engang, hvad hun hedder, og hun forsvinder ligesom ud af historien om Jesus igen. Jeg ved ikke, man har fornemmelsen af, at Nikodemus, han lever sådan et pænt liv, retskaffens. Og det er jo ikke det, vi får indtrykket af, når det gælder hende her. Så kontrastfyldte mennesker, Nikodemus på den ene side, og den samaritanske kvinde på den anden måde. Hvordan kan vi i Jesu møde med de her to mennesker aflæse det, i den måde, som Jesus interagerer med dem på? Det kan vi faktisk ikke. De får tilsyneladende lige meget tid. De får tilsyneladende lige meget opmærksomhed. De bliver mødt med lige stor seriøsitet. Jesus tager dem lige højtideligt. For Jesus er der egentlig ikke nogen forskel på Nikodemus, den skriftlærte jøde i Jerusalem, og hende her kvinden i Samaria ved en brønd kl. 12 midt på dagen. For dem begge er Jesus en ven, som møder dem, som initierer en samtale, som svarer på deres spørgsmål, som viser dem respekt og som kommer til dem der, hvor de er. Vi er vidne til, at der sker noget særligt, at nogle grænser overskrides her. Og nu er det jo så chancen ved det her møde at prøve at sætte sig og så fornemme, at det sker egentlig altid i et møde med Jesus, at grænser overskrides, at grænser flyttes, at noget overraskende sker. Hvordan kan vi genopdage det her overraskende ved evangeliet? Og det er egentlig så lige meget, om vi bliver små forarvet over, at den her kvinde formaster sig til det, som hun gør. Eller vi overraskes over, at Jesus nedlader sig til det. Gør du også sådan noget, Jesus? Må vi bare enten overraskes, forarves eller glædeligt overraskes over det her møde? For der sker altså noget gevaldigt i det her. Og I sidder bare sådan helt stille på stolen stadigvæk. Er I klar, hvad I lige har været vidne til? Jeg tænker, at der er en interessant bemærkning, da Jesus er i Getsemane have, og Judas kommer til ham med ypperste præstens soldater. Hvorfor er det dem? Vi kan lige prøve at læse det. Det er i kapitel 18 i Johannes evangeliet. I kender den godt. Det er, hvor Judas han kommer med vagtstyrken, nogle af ypperste præsten og farisæernes tempelvagter, de kommer hen til Jesus. Og så siger Jesus vidste alt, hvad der skulle ske med ham. Så gik han hen og spurgte dem, hvem leder I efter? Jesus fra Nazaret, svarede de. Og han sagde til dem, det er mig. Også Judas, som forrådte ham, stod der sammen med ham. Da Jesus sagde, det er mig, så veg de tilbage og faldt til jorden. Det er egentlig den reaktion, et møde med Jesus må få for os.
Vi kan ikke bare blive stående. Enten skal vi sige formasteligt, løgner, hvad tænker du om dig selv? Eller også så er der egentlig ikke andet at kaste sig ned og vige tilbage. For vi står altså over for himlens og jordens skaber. Vi står over for ham, som er livets kilde. Vi står over for ham, i hvem livet er. Og så kan vi ikke bare blive siddende. Det kunne ypperste præstens soldater ikke, i hvert fald, da det gik op for ham, hvem det var. Hvad siger den her så fortælling os om, ikke bare hvem Jesus var, men hvem han er? Han siger det her, hvis du bare vidste, vidste du bare, hvem det er, du lige nu taler til ham. Hvis du bare vidste. Kan vi, når vi sådan kommer tæt på historien, komme til det, hold da op mand, er det sådan, du er, Jesus? Kan vi få mulighed for at sætte os ud over vores egne, nogle gange sådan lidt færdige med Jesus? Vi har ligesom et billede af ham. Han overrasker os ikke så meget mere. Men ved hvad, Jesus han er altså altid mere end. Han er mere end den, der bare prikker til os. Han er også mere end den, som jeg kan ty til, når livet bliver for kompliceret. Jeg talte med en her sidste søndag, som han sagde, jamen jeg tror da på Gud. Jeg har ham på en eller anden måde altid med i baglommen. Og jeg har lyst til at sige, så er det altså ikke Gud, du har, for ham kan man ikke have i sin baglomme. Men er det nogle gange sådan, vi har det? At Gud, Jesus, får lov til at blive den, der fylder vores huller ud. Han bliver the God of our gaps. Der, hvor vi ikke selv kan længere, så bruger vi ham. Jesus kan aldrig blive en, der fylder vores huller ud. Vi er nødt til at have den vendt rundt. Det er ikke os, livet drejer sig om, og så trækker vi ham ind, når vi har brug for ham. Det er ham, livet drejer sig om, og han inviterer os ind til at være med i sin historie. En, der har sagt det på den her måde, at kun hvis Gud kan sige ting, der får dig til at kæmpe, struggle, så ved du, at du har mødt den rigtige Gud, og ikke bare et produkt af din egen forestilling. Only if God can say things that makes you struggle will you know that you have met the real God and not a figment of your imagination. Altså kun hvis det her det får dig til at ryste, så ved du, at det er Gud, du har mødt, og ikke bare et produkt af din egen forestilling. Hvad kan vi så vide om Jesus? Igennem den her historie, når vi nu kommer tæt på ham. Jamen, både hvad kan vi vide, og hvordan kan vi være tro imod det? Hvordan kan vi komme, hvad skal man sige, så tæt på, så vi siger, at det er den rigtige Jesus, vi har mødt? En, som vi ikke har tilpasset vores behov og vores formål, men en, som, hvad skal man sige, inviterer os ind i sin historie. Vi siger, vi er lige bekendt trosbekendelsen her. Vi kunne også have bekendt den anden trosbekendelse, hvor det der med, at Jesus er sand Gud og sand menneske, måske bliver tydeligere. Det bliver i hvert fald tydeligt i den her historie, at når vi møder Jesus, så møder vi et menneske. Et menneske, som har brug for at spørge en kvinde, om du kunne give hende noget vand. For jeg er træt. Han har sendt sin disciple ind i byen, for han er blevet tørstig. Han er blevet sulten, og nu beder han så om vand. Han kan blive træt. Han kan blive sulten. Han kan blive tørstig. Han kan blive vred. Han kan blive glad. Et menneske ligesom os. Og samtidig så har vi mødt ingen mindre end himlens og jordens skaber, i når vi møder Jesus. Og det der med at få de der to ting til at gå op, jamen det er jo en udfordring for os altid. Det har altid været det op igennem kirkens historie. Nogle gange så er Jesus blevet min ven, sådan helt på bølge med det. Og andre gange så er han blevet til en abstrakt teologisk produkt. Han er sand Gud, og han er sand menneske. Jesus er ikke et overmenneske, der sådan spiller Gud. Eller han er heller ikke bare en Gud, der lader som om han er et menneske. At han er begge dele, det er jo dels det, som kalder på vores, hvad skal man sige, at vi kan have ham i baglommen, at han er Gud. Men at vi ved, at han er et menneske ligesom os, det gør jo også, at så kan jeg gå til ham, så kan jeg komme til ham. Han ved, hvordan jeg har det. Han tager ikke anstød af min angst, min nederlag, eller hvad det nu måtte være. Han er også guddommelig. Han tilbyder kvinden evigt liv. Det kan ingen andre end Gud selv gøre. Det siger noget om, hvordan han ser på sig selv. Han er bevidst om, hvem han selv er. Han vidste også noget om hende tilsyneladende, uden hun havde fortalt det. Han har et intimt fællesskab. Han kan kalde Gud for min far. Wow.
så begynder de at tale om vand. De taler om vand, og de taler om levende vand. Og det er jo tydeligt, når vi kommer ind i den her samtale, at Jesus han spiller på noget andet. Han er jo ikke bare ude på at sige, den her kvalitet af det her vand, som jeg har, den er bedre end den kvalitet. Han snakker om noget helt andet vand. Han snakker om levende vand. Noget, som kan gøre andet end bare slukke en fysisk tørst. Det er jo ikke, fordi han underkender, at vand er vigtigt. Han har selv lige bedt hende om at få noget, han har brug, fordi han er tørstig. Kan I fornemme, at den her samtale, den kører sådan ligesom på to planer? Der er noget vand, som de skal have, der er en brønd, der er dyb, du har ikke en spand osv. Og så er der noget vand, som giver associationer til en eller anden inderste længsel. Noget, der kan slukke en tørst, som vi alle sammen har. Noget, som er svar på det, som vi går og drømmer efter. Noget, som kan fikse den der relation, som vi mangler til Gud. Det at holde de der ting sammen, at Jesus er sand Gud og sand menneske, det er en kamp, som vi har. Men lad os prøve, om vi kan fornemme de der to spor i den der samtale, og prøve, om det kan hjælpe os til at fastholde Jesus som et menneske, der kender til vores hverdag. Jesus, i hvem vi møder ingen ringer end himlens og jordens skaber. Lad os prøve at lytte os ind på den her samtale. Det er interessant med kvinden. Altså, i første omgang, så afviser hun jo Jesus. Hun siger, du er jo jøde. Hvad kan du sige mig? Du aner jo ikke noget om min situation. Du anerkender ikke det, som vi samaritanere anerkender som rigtigt osv. Kvinden afviser Jesus, fordi han er jøde. Er det ikke interessant, at senere hen, så skælder hans egne ham ud for og afviser ham af samme grund, at han er blevet en samaritaner. Hvem er du, Jesus? Her er du blevet en jøde, jeg kan ikke bruge for dig. Over for hans egne bliver han en samaritaner, som de i den grund kan tage afstand fra. Så er det interessant med Jesus, når han nu er jøde, og kender altid sådan en jøde, så skulle han ikke have indledt en samtale med hende her, af flere grunde. Mishnah, som er sådan et jødisk skrift fra omkring Jesu tid, beskriver samaritanske kvinder som nogen, der altid er urene. De er urene fra fødslen af. Ellers er det sådan i en jødisk kontekst, så er en kvinde uren, når hun menstruerer. Men, siger jøderne om samaritanerne, de er altid urene. Helt fra fødslen af, så er de sådan. Og igen, hvad er det, der sker, når Jesus møder noget, som er urent? Hvad sker der, når alle andre rettroende, rigtige jøder møder noget, som er urent? Så går de udenom. Hvordan er det i den der lignende, som den barmhjertige samaritan med præsten og levitten? De skal simpelthen ikke have rørt ved det der lig, eller hvad er det for noget, der ligger der i grøften? Det bliver man jo uren af. Man går udenom samaritaner, for samaritaner, dem, eller spedalske, dem bliver man uren af, når man rører ved dem. Så skal man hen og have sig renset i templet osv., og så kan man ikke foretage offringerne osv. Man bliver rituel uren. Hvad sker der, når... Kender I det der med, at man har en skål appelsiner? Og hvis der ligger en rødden appelsin i den der kurv, og man ikke lige har set, den er blevet grøn på den ene side, og der går en dag eller to, hvad sker der så? Så begynder de at blive grønne, alle dem, der rører ved den der grønne appelsin og sådan noget. Vil det ikke være dejligt, hvis man kunne gøre det modsatte, have en skål med rødne appelsiner, og så lægge en ren ned i midten, og så vil det begynde at brede sig ud på den der måde? Sådan gør det ikke, vel? Nej, det er urenheden, der tager over. Lige præcis modsat ved Jesus. Når han rører ved en samaritaner, så er det ikke Jesus, der bliver uren. Så er det samaritaneren, der bliver ren. Når Jesus rører ved en spedalsk, så er det ikke Jesus, der bliver uren. Så er det den spedalske, der bliver ren. Når Jesus rører ved os, så bliver Jesus ikke uren. Så er det os, der får genoprettet vores forhold til Jesus. Reglerne for rent og urent, hvem der smitter hvem, hvem det er, der tager over, brydes i mødet med Jesus. Og deri er vores held og vores frelse. Så er der talen om vand, det der med det levende vand. Og kvinden kommer jo til den der erkendelse af, at Jesus siger noget, som hun tænker, det her vil jeg altså gerne have. Og jeg tror ikke, det er bare fordi, hun tænker, den der kvalitet af det vand, du snakker om, det er nok lidt bedre. I ved, er det kildevand, skal vi have vand på flaske, eller hvor har man det bedste drikkevand henne? Kan man drikke vandet i Israel af hanen? Smager det af klor? Nej, det er ikke den diskussion, vi har, er det her bedre vand. Nej, det er noget helt andet. Det kører simpelthen på et andet plan. Og
hvor meget vi sådan kan fornemme det her, det burde vi egentlig, fordi hvis vi kender godt til den gamle testamentlige historie, når den tid skal komme, hvor Gud genopretter alt, hvor tingene bliver, som de skal være, jamen så skal der være en kilde, som flyder fra templet. Så skal der være rindende vand, og rindende vand, det betyder altså ikke fra en brønd og ikke fra en cisterne, det er ikke noget med en hane, vel, men det er en kilde, som springer. Rindende vand er et billede på det, som Gud har lovet os, når han genopretter den her verden. Og det er altså det, Jesus begynder at snakke om. At her er det, som genopretter verden. Her er det, som fylder vores længsel. Her er det, som vi drømmer om og længes efter, og som det gamle testamente har lovet os engang skal komme. Og kvinden her begynder at ane, det er vist det. Er det det, jeg står overfor i mødet med Jesus? Det næste, det fjerde, det er, så da Jesus begynder sådan at tale med hende om hendes mand, så synes jeg, der er noget sjovt i den der samtale. For det første, så rammer Jesus jo lige ind, hvor det gør ondt. Altså, han sætter jo fingeren på, han ved jo godt, hvad han gør. Han ved jo godt, han tager hende off guard her, ikke også? Og hun er nødt til at sige, nej, det er rigtigt, jeg har ikke nogen mand. Nej, siger Jesus, du har haft 5 af ham, du har ikke din mand. Hvordan reagerer kvinden på den her samtale? Og hvordan reagerer Jesus på den efterfølgende af den her samtale? Og hvordan har vi det egentlig selv med nogle gange, hvad som siger, at tage den der snak om det, som gør ondt, og det, som rører ved det onde punkt? Er det egentlig sådan, vi tænker, det går jeg altså lige udenom? Kvinden gør egentlig en skæg ting, synes jeg. Hun skynder sig at få det her til at blive en teologisk diskussion. Har I set det, hvad hun gør? I den her samtale, så siger hun så, jamen det får mig også lige til at tænke på, at I siger, at man skal bede i Jerusalem, og vi siger, at vi skal bede her i Samaria. Hvem har egentlig ret til at sige, hvor var det lige, vi at snakke om? Men hun får den afsporet. Hvad gør Jesus? Han trækker hende ikke tilbage igen og siger, nej, skal vi lige holde fast på det her. Han går egentlig heller ikke ind i hendes diskussion om, hvis bjerget er det mest hellige. Men han bruger det som en anledning til at sige noget om, hvem han selv er. For han siger, jamen timen er kommet. Ja, den er nu. Hvor de sande tilbedere ikke skal tilbede enten på dit bjerg eller på mit bjerg. Men hvor Jesus selv er den, som skal tilbedes. Den time er kommet nu. Ja, den er nu. Hvorfor er den det? Jo, for han er her. Han er der. Og derfor er timen der nu. Han er jøde. Han kommer fra jøderne. Han underkender bestemt ikke den jødiske historie. Han siger, at frelsen kommer fra jøderne. Han som sådan bryder ikke en ny historie, men han sætter sig selv ind i den her historie. Og så har kvinden, og det er det sidste, vi skal tage op lige fra den her samtale, hun har et håb. Eller er det en erkendelse? En erkendelse af, at en gang så skal sandheden komme. En gang så skal det åbenbares, og mennesker kende og tilbede den sande Gud. Den længsel har hun også som samaritansk kvinde, for den længsel ligger i os alle sammen. Hun vedkender sig den, at en gang så skal Messias komme. Og hun begynder at ane, at det, som hun længes efter, står hun måske lige overfor. At det er måske det, hun møder i her Jesus. Og Jesus giver sig til kende som den, der er. Jeg er den, der er. Sådan var det, Gud gav sig til kende for Moses ved den brændende tornebusk. Jesus bruger det samme ord om sig selv, som Gud, som man kun kan bruge om Gud. Er det den her proces, som et møde med Jesus kan få, hvor vi kommer til en erkendelse af os, at her står vi over for det, som er vores inderste længsel? Er det det, vi kan høre, når vi hører ham tale? Vækker det os i os den der, at vi er nødt til enten at sige, fantasteri, det er for meget, lad mig bare fortsætte der, hvor jeg selv er, fordi det her, det bliver for radikalt, og så går vi tilbage, eller rykker vi et skridt nærmere, eller falder vi ned, som ypperstepræstens soldater gjorde, da de kom, og Jesus sagde, jeg er den, jeg er. Hvis han kan give levende vand, så er vejen til liv, til evigt liv, sammen med ham. Og så kan vi ikke sige, det var da interessant. Nej, så er vi nødt til at reagere. Den her proces, som kvinden her har været igennem, det er egentlig den, som et hvert møde med Jesus må få, kan få, skulle få, og vi kan bede om må få, en erkendelse af, at her er det, som jeg længes efter. Her er det, som kan slukke min tørst, kan besvare mine spørgsmål, kan stille min længsel. Må det få det for os i den der reaktion?
jeg tror desværre ofte, så er vores første reaktion, når vi sådan lidt der tænker, ej, men en af grundene til, at jeg ikke lige er kommet så langt med hensyn til det her, det har også noget at gøre med, at jeg forsøgte faktisk at komme i den der bibelkreds, men jeg følte mig ikke helt hjemme, eller det kommer ikke så meget hen i kirken mere, fordi jeg synes ikke lige, præsten sådan, siger, og jeg prøvede egentlig også at komme, men jeg blev ikke sådan taget godt imod, og vi har simpelthen så mange begrundelser og undskyldninger for, hvor det ikke lige er kommet sådan. Og er det det, når det der møde, det er det, at vi så egentlig måske har lyst til at bortforklare, hvorfor det er, vi ikke har taget det der skridt. Og så finder vi nogle gode forklaringer, men er de egentlig gode nok, de her forklaringer? Tør vi spørge Jesus om levende vand? Det er jo på en eller anden måde at række hånden frem. Men det kræver jo nogle gange, at det, man allerede holder i sin hånd, at det får lov til at gå. For ellers så kan man ikke tage imod ham. Man kan ikke, hvad som sige, blive stående og så tage imod det nye. Man kan ikke holde det, vi allerede har og bygger vores liv på, og så også tage imod ham. Tør vi spørge Jesus om levende vand, om at give os det, som han er, og det, som han kan, og det, som han har? Ikke som et supplement til det, vi allerede har. For så bliver han altså en Gud, som sidder i vores baglomme, og så er det ikke Gud, vi har. Og Gud kan aldrig være the God of our gaps, altså den, der fylder huller ud. Og er det nogle gange sådan, vi har det med ham? Ja, det var samtalen med kvinden her. Lad os prøve at se på Jesus som en, jeg skal nok snart blive færdig, som en konservativ radikal. Og det kan godt lyde som om, at det kan man ikke være, men Jesus er egentlig konservativ og konserverende på den måde, at han gør meget ud af at sige, jeg er jøde, frelsen kommer fra jøderne, det som jeg er, det er ikke noget nyt, jeg bringer opfyldelsen, fuldendelsen af det, men jeg overskriver ikke den historie, det var. Og derfor er det også så vigtigt, når vi skal forstå, hvem Jesus er, så må vi forstå det ud fra den historie, som hele det gamle testamente fortæller om Guds mission og Guds løfte, og hvad det er, Gud har gang i. For først der fatter vi, hvem det er, Jesus er. Jesus er ikke ude på at fortælle en ny historie. Han er ude på at forny os ved at fuldende den historie, som vi har med Gud igennem Guds historie med Israel og igennem hele det gamle testamente. Han er enormt, hvad skal man sige, konserverende. Ikke en tøddel af loven skal forgå, kan han også sige. Jesus kommer egentlig ikke med noget nyt. Det har været der hele tiden. Han siger det også selv, vi tilbeder det, vi kender. Det, som har været der. Der er bare det ved det, at Jesus ikke er endnu en profet i rækken. Han er profeten. Han er afslutningen. Han er fuldendelsen af den her historie. Og samtidig, så bryder han jo alle normer. Smadrer alle billeder af, hvordan man skal gebære sig, hvem man skal forholde sig til osv. Han er på ingen måde sådan mainstream i det, som han gør. Han er egentlig ikke særlig optaget af, hvad folk forventer af ham, hvad der er korrekt at gøre. Ingen respekt for normer og traditioner. Han er tro over for skriften, men bestemt ikke over for de ældres overleveringer. Han bryder normer. Han gør det, som man ikke gør. Han taler med en kvinde. Omgås en samaritaner. Hun er en synder. Dem omgås man altså ikke. Men Jesus gør det, som man ikke gør. Er det den Jesus, vi tror på? Den, som helt bevidst bryder med det, som er korrekt, politisk korrekt, som sætter sig ud over normer, som forarver. Han spørger ikke mindre end 3 gange den her kvinde, om ikke han kan få noget at drikke. Jeg tænker nogle gange, der er noget trygt ved sådan at sige, at Gud er den, som var og er og altid vil være. Og det er jo rigtigt, det er jo sandt. Jeg har alligevel fornemmelsen af, at Jesu favorit skriftsted, det ikke var sådan, som det var i begyndelsen, så nu og altid og i al evighed. Nej, han rykker i den grad rundt på det i stedet for. Han er konservativ, når det gælder, hvad Bibelen siger. Han er utrolig radikal, når det gælder traditionerne. Kan vi lade os inspirere af ham til at være konservativ radikal i vores måde at leve i vores forhold til ham på? I det må vi jo, hvis det er ham, vi vil følge efter. For det er der, han går, det er sådan, han er. John Stott, den engelske teolog, som står bag Lausanne-bevægelsen, har sagt det på den her måde, at som kristne må vi være forskellige. Altså vi må adskille os fra andre, radikale, anderledes, samtidig med, at vi må være engageret og være i det samfund, som vi er. Etisk, så skal vi skille os ud og ikke være ligesom, men i forhold til at engagere os i det liv og i det samfund og i det mennesker, som vi er, så skal vi være alt det involveret, som vi kan.
etisk adskilt, men socialt engageret. Det er også det møde, vi får af Jesus her. Jesus kan møde vores behov, men han kan bestemt også rokke ved vores forestillinger, så det bliver lidt til det her, hov, hvad skete der lige her? Og en af de der spørgsmål, som jeg tænker, Jesus stiller til kvinden, ved du egentlig, hvem det er, der siger det her til dig? Hvis du bare vidste, så vil du ture tage springet. Må vi komme derhen, så vi får en vished om, som gør, at vi tør tage springet. Ja. Tænker vi på at se det sidste her, ikke også? Nå, der fik jeg ikke lige et billede med. Det må I tænke jer til. Det er det samme ikonbillede igen. Jesus, han på en eller anden måde, så møder han vores behov og tilfredsstiller vores længsel. Og så forstyrrer han os i den grad. Han er sandheden, og han konfronterer os med sandheden. Også sandheden om vores synd. Jesus tilfredsstiller jo ikke bare kvindens tørst ved at sige, jeg kan give dig det, som du længes efter. Han forstyrrer hende jo også ved at konfrontere med hendes fortid, med hendes historie. Han går på ingen måde uden om det der ømme punkt. Hun er kommet her kl. 12 midt på dagen, hvorfor ikke sammen med de andre kvinder osv. Men Jesus tænker ikke, okay, jeg skal ikke rydde op i. Nej, han går lige direkte ind i det der. Kan vi nogle gange i mødet med os, når vi gerne vil prøve i en samtale med andre, og prøve at lede dem hen til, hvem Jesus er, og hvad et møde med ham til, have svært ved egentlig at konfrontere med det der. Det er ikke, fordi jeg siger, at vi skal sådan til at revse folk og kalde dem ud, det er synd, det du gør, og så videre. Sådan der. Der er bare det ved det, at hvis ikke man kan få lov at have fejlet og have syndet, så har man heller ikke nogen brug for tilgivelse. Og hvis det bliver til sådan, at vi for alt i verden ikke skal sige sandheden, og sige, hvad der er sandt, jamen hvad skal mennesker som i sidste instans med Jesus? Hvis de egentlig er gode nok, som de er, hvis ikke det er så galt, jamen så er der jo ingen grund til det. Tør vi godt forstyrre og rokke ved det der, for at kunne sætte noget andet i stedet for? Ja, det er ikke enkelt, hvordan vi gør det, men jeg synes, Jesus her giver os et billede. En tilgivelse uden anger. En tolerance uden disciplin. Hvad er det, vi skal med det? Det er i hvert fald ikke det, som Jesus tilbyder. Og det hjælper heller ikke noget at dække over det, for så kommer sandheden jo ikke frem. Og der er noget med, at løgnen mister sin magt, når den kommer frem i sandheden, kommer frem i lyset. Og det er jo den magt, som vi ønsker, at Jesus skal tage i stedet for. Måske det gælder lige så meget os selv, at vi har svært ved egentlig at tale om det her. Vi kan opleve, at kristendommen bliver så kompromilløs. Hvor i alverden tør vi gøre krav på at kende sandheden? Der er vel også andre måder, man kan leve sit liv på. Det er bare vores måde at gøre det på. Andre kan komme til en anden osv. Skal vi sådan op og sige, der findes kun én sandhed? Ja, hvis vi vil være tro mod, hvem Jesus er, så må det være det. Og Gud giver os visdom til at gøre det her på den rigtige måde. Må vi være tro mod den af Jesus, sådan så at han ikke bare bliver den, der fylder vores huller ud. The God of our gaps. Hvor vi med Thomas kunne komme derhen, at når vi ser ham, så enten så gør vi som ypperste præstens soldater falder ned, eller med Thomas bekender, du må min herre og min Gud. Eller som kvinden her siger, så giv mig da noget af det her vand. Ja, vi skal prøve til sidst lige her og se lidt på kvinden. Hvad fik vi øje på, da vi sådan kom tæt på hende? Ja, vi blev konfronteret med, at hun bestemt havde sine fordomme over for Jesus. Kan vi genkende os selv i det, når vi møder nogle andre mennesker? Vi har ligesom gjort op med os selv, hvem de er. At fordomme faktisk også er en måde af den måde, vi interagerer med andre mennesker på. Når han er tyrker, når han er indvandrer, han hedder Ahmed. Okay, jamen så har vi ham på plads. Han hedder Brian, det er også galt, eller hvad? Og kvinden med hende sådan afledningsmanøvre, da Jesus kommer tæt på, hvor hun så siger, så skal vi ikke snakke om hellige bjerge i stedet for at vise, hvem der har mest ret? Skal vi ikke tage en teoretisk diskussion om det her i stedet for? Har vi også nogle gange der, når sandheden kommer for tæt på, så finder vi andre ting at tale på, eller tør vi godt lade os blive afklædt? Hun er på en måde også begrænset til, hvad hun kan forestille sig. Du har jo ikke nogen spand, er du klar over, hvor dyb brønden er? Man kan jo ikke komme derned. Er vi nogle gange også i vores forskning om, hvad Gud kan, begrænset af, hvad vi har fantasi til at forestille os om, hvad han kan? Han er ikke begrænset af, at han ikke har nogen spand. Han er ikke begrænset af, at brønden den er dyb. Han er ikke begrænset af det liv, du har levet, den fortid, som du har, eller hvad det er. Er vi nogle gange i vores forskning om, hvad Jesus kan, begrænset af, hvad vi har fantasi til at forestille os? Så inspirerer hun jo også, og det kom vi så ikke til i det her med, at hun har sådan lyst til at gå hen til at fortælle de andre,
hvad det er, hun har mødt her. Må hun også inspirere os på den måde. Hvad møder vi så, når vi ser på Jesus? Hvad så vi hos ham, som vi måske har set før, men har lyst til at se igen? Han udfordrer os jo i den grad i hans holdning til de andre. Der findes egentlig ikke nogen de andre hos Jesus. Nikodemus er lige så meget de andre, som den samaritanske kvinde er. Og uanset hvad, så vil han møde dem der, hvor de er. Han går heller ikke udenom det der, som gør ondt, som er pinligt, som vi tænker, ah, det er der lige ved at sige. For så får han heller ikke mulighed for at gøre op med det og komme videre. Og så falder han i den her samtale ikke til teologiske spidsfindighed, men går hen og siger, ved du hvad, vi skal ikke diskutere hellige bjerge i Jerusalem og Samaria, vi skal snakke om, hvem er jeg? Hvem er det, du har mødt? Så I kan tage det her med jer. Gå videre med det her. Overveje, hvad så I hos kvinden? Hvad så I hos Jesus? Hvad bliver I udfordret af? Hvad kan inspirere jer til at komme videre? Hvad kan inspirere os til at komme videre? Har vi også fordomme? Kan vi heller ikke lide, når sandheden den skal frem? Er vi begrænset til at gøre Jesus mindre, end han i virkeligheden er? Fordi vi ikke har fantasi til at forestille os det. Og Jesus får lov til at blive Jesus, men han kan alligevel godt udfordre os og opfordre os også til en måde, hvor vi godt kan efterligne ham. I hans møde med de andre. I hans møde med at ture tage de pinlige spørgsmål op. Og også nogle gange, når de her afledningsfornøver eller bortforklaringer kommer og siger, lad os lige snakke om, hvad er det egentlig her, det drejer sig om. Hold fast i den her. Lad os bede sammen. Far, tak, at du møder os. At det her, det virkelig er historien om, hvordan du er og hvordan du var. Men også, hvordan du kan være over for os. Her vil jeg bede dig om, at du vil overraske os, og vi vil lade os overraske. Jeg beder dig om, at vi må give slip på det, som vi holder, enten som forklaringer eller som sikkerhedsstøtter i vores eget liv for at kunne tage imod det, som du rækker os. Her, giv slip på vores eget, så du ikke kun bliver en Gud, som fylder vores huller ud, men får lov til at blive vores frelser og vores herre. Det beder vi om i dit navn. Amen. Tag det her med jer. Tænk over, hvor I genkender jer selv, hvor I har lyst til at lade jer udfordre og inspirere.